pas der, som far fik den der. Kan du hjælpe mig? Hvad er det? Der sidder noget der i låget, Jørgen, kan jeg se. Nå, er det et bil eller cykel? Nej. Nå, det er et lille trehjulet cykel. Cykel, ja. Det er flot. Nå, det kan finde ud af det. Jo. Kan du se? Går cykel nu. Ja, det der, det er vi lovet. Men den, der vist nem at samle. Så her, vi skal ikke have ret meget henne, så den kan gå rundt. Men den skal jo ud, nemlig. Nej, skal jeg bruge det der. Til at se, han går. Prøv helt derhen, prøv at køre lidt tilbage. Så kommer jeg helt derhen, så han kan køre helt derhen fra hen af. Kom så her. Kan de nå det opfødderne? Jeg tror ikke, de kan nå op på pedalerne rigtigt. Jeg tror, de store drenge, de har vist ham derhen. Har du set de store drenge gøre sådan her? Han er glad for det. Har du set de store drenge gøre sig her inde i skolen? Ja. Kom her hen. Drum, drum. Jeg tror, han er ude at køre. Hvad siger han? Hvis han laver sådan, så det kører han, synes. Bare han sidder på den. Han behøver ikke at køre lige i starten, mens han er så lille. Tak, siger du, tak. Nå, den er glad. Tak. Jeg kan ikke tåle. Det er kun sådan nogle små nogen. Jeg tror, det er fra 1 til 3 år.